Snotunger. Øv, Mia. Så kører vi, fandme. Bare giv mig ret. Så, nej, nu kører jeg. Ja, du kan gå og hække op. Jeg kan godt et stykke hit. Det er godt at komme ud og sige havør. Ja, det gør det. Nej, det er altid en video. Jeg tror også, Der var det. Jeg er træls med de børn, der siger. Der! Nej, det. Ja, måske du skal holde øjnene og veje op. Ja, så jeg kigger på øjnene. Ja. Hvad skal vi bare gå ud i de store fulde hus? Ja, lad os gøre det, lad os gøre det, lad os gøre det. Ja. Åh, det er godt. Ja, ja, du kan også sætte fart lidt ned. Ja, ja. Der var havør. Nej, det var det. Nej, det må du ikke, det her, det kan du ikke. Der bliver lige nogen til at Kan du ikke? Nej, det kommer du ikke, nej, det gør det. Der er så. Hvad var det der? Der er lige her givet der med telefonen over de der mange unger. Ja, det er hip. Det lyder lidt som om. Hvem er der? Det er Helle. Hvad? Der er vi bare lige på vej ud i ingen for at sige havør. Hvad? Nej, vi er bare på vej ud i ingen. Jamen, det ved jeg. Det kan jeg lige snakke med mor om, når der er vi lige kommet ud. Ja, det er bare i orden. Ja, skulle jeg have en med min telefon? Ja, hvad ved hun var? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Det kører lidt, nu skal vi finde noget ud til. Ja, sådan. Nu skal vi ud. Og det skal vi bare. Og vi skal huske at have alle tøj over. Så er det væk. Ja, selvfølgelig. Du er stille og rolle ændre. Hvad skal du så tilbage? Synes egentlig også, du burde tage noget mere tøj over, når du skal afsted. Ja, nu tager jeg på. Jamen, den har du vel ikke fået med? Ja, vi har den. Jo, den var den her. Ja, så kunne du jo komme til at sidde ude i bil, jo. Du løber fandme mere og mere lige til mor. Fanden igen. Nej. Nu? Klap så løs med fodbold. I dag? Nej. Ja. Hvor mange mål lavede du så? Ja, det var godt. Nu er de far op. Ja, jo. Ja, det er som altid. Så er du blevet med at træne, så er det ikke sige. Det er jo en træning, op i ude til. Aftensmad. Ja, der var... Kan det? Nenny og Claus og Uge, kan de komme derovre med? Vi ved ikke, hvad vi skal have. Ja, så skal vi ned og handle i hvert fald. Der er kun sat 2 billetter op. Jeg tror godt, det gør. Ja. Jamen, vi er ude og kigge over fuglen. Ja.
lige handle lidt mere. Hvad siger du, kan de godt komme med ting, Ja, altså hvis vi har sagt ja til Claus Jenny, kan vi jo ikke sige nej til de andre. Ja, vi er lige ude i Enge, men når vi er færdige med at kigge fokus, så kører vi lige ud og handler. Og så kommer vi bare. Ja, det var jeg. Ja. Det begynder allerede at blive problematisk. Jamen, det jeg siger, det tror aldrig, Jeg kan godt mærke det. Nå, Der er så ser jeg lige lidt foran ham der, den der røde skjort. nej, det er det. Ja, det er den. Ja, der er ham. Er det? Jeg står i vejen. Jo. Jamen, der er mandehaveren herude. Ja, det er der. Det er jo træls, vi alle har unge mænd, der siger. Ja. Vi siger jo godt, hvad Det er tålmodigt, det er lige. der er haveren. Han er derovre. Hey. Så er det ham der. Det er der haveren. Nej, hvad tror jeg? Nej. Det er ikke sgu da spørgsmål. Ja, det er for helvede. Nå, hvad vil du nu så? Hun lader egentlig også gerne lige høre, om vi kan give noget. Men nu skal vi i hvert fald ud og handle der. Det er der flere kolleger i hus. Så når vi hen og ser havren. Så ser man ikke haveren op, men det er nok lige, når man siger bare til det. Ja, det gør Det er tit, vi ser, når vi kører i bil på skolen, at den kommer i sø. Ja, det kommer til flyven derude, det gør. Ja, vi skal lige have tøj af og fordi Nå ja, det er jo lige sådan. Har du lavet sådan noget ud? Ja, men man kan aldrig blive så sikker. Vi kan jo være det blæser. Jeg skal lige have brød. Og børn var de allerede involveret i. Så kører vi. Så kører vi hen. Vil du holde dem der? Jeg kan simpelthen for godt se det. Hvor jeg skal lægge dem. Altså, jeg kan også høre, hvis det er. Ja, så er vi bare gjort. Så skal vi over prøve med. Lad mig se. Ej, jeg tænker, vi kører hjem, og så går vi ned i ABC, fordi vi har jo fået meget frisk luft, jo. Og kører ned forbi ABC, og så hjem. Det er næsten Nej. nej. Nej, den er der! Hvorfor den? Det er havren! Men det er jo Jeg holdt der øjnene over veje, og så er vi jo hjemme der. Jo, det var rart, at jeg er længere ude i Enge, og det er jo derfor, at vi fik til tarm. Bare. Lad mig se. I den har Nå jeg ja, her. den har hutter der. Ja. Nå, Jan, så skal jeg ud og have... Ja, vi skal da først. Så skal du have noget lidt tøj over igen, hvis vi skal ud og gå. Ja, så skal det også. Ja, det er dog. Ja. Jeg kan godt vente lidt. Så er det Far, han er bare klippet ud. Hvor er de far henne? Det var det der til luft. Og det var så lige sådan en fin her den dag. Den anden der så lige over internet, der så lige det der. Det kunne bare være så rart, den der. Så vi drikke mere af det der rødvin her. Ja. Hvor så er det ikke? Ja, det der barke der. Og det kostede kun 1700 person. Er rigtigt? Nej. Nej, så kan du gå mod rødvin. Mod barke. Det der kasse salat. Det får vi jo til, skal vi også have i aften. Igen i aften. Og gå af. I morgen. Bare godt have noget til der rak. Nej, rak. Jo, rak. Ja, jo. Ja. Ja.
der bestemmer. Det var unger jo. Nej, endelig kommer det. Ej. Så nåede det ned af handen. Det var godt, at du fik vores telefon nu. Ja, det var et barn. Hvad er det, der I har med der? Hvad er det? Nej. Nej, hvad er det? Det var altså ringe. Nej, hvad er det? Så skal vi have solcreme på det meget. Det kunne I da gjorde. Hvorfor I gjorde det? Hvorfor gør det sådan noget ikke bare? Kan det bare? Ja, det er det uhandt. Ja, det ved jeg. Det er i hvert fald helt tjekket. Ja, det skal det i hvert fald. Det er i hvert fald Claus. Ja, eller... Du er bare min far. Nej, det er altså ikke. Ja. Jeg er bare ikke blevet som dig. Det er noget. Det er dit havre. Hvilken år skal jeg Ja, tage? tag nu den lige der. Tag nu den lige der. Ej, hvad er Og det? så kom herop. Han er så. Alle vores børnebørn, kom herop. Så. Ej, jeg tror så godt, du kan vende om, så de alle sammen kan sige. Det er da bare mig, det er bare. Den, jeg er ked af at sige det, men den rejse der, som I kigger ind til Jobless, den røg jo. Lige på næse her. Ja, det var faktisk væk her i dag. Men det ved vi jo godt hvorfor. Ja, fordi den bliver faktisk købt det. Og det er sendt afsted. Og eftersom I hellere vil holde fest, end at tage jeres børn med, så er det bare... Jeg må godt tudes, det er okay. Vi håber, I får en rigtig god tur, også selvom vi elsker det. Er det sker med? Ej, det er altså vildt. Ja, det vil vi da rigtig gerne. Bare jeg tog ned til Jobless, det er noget med, I har været der før, så I kender lidt området. Så